se jer sådan 100%, så ser I virkelig glade ud. Jeg får sådan en puff af glæde heroppe. Det virker som om, I har en fest. Har jeg ret? Hej, Poul. Det er Poul. Poul, han har også en fest, men hans vigtigste opgave, det er simpelthen at stille det her ind. Er der nogen, der ved, hvad det her er? Hvad tror I, det er? Mikrofonholder. Det er fuldstændig rigtigt. Og den skal vi bruge, fordi ham, der synger næste sang, han skal nemlig sætte sin mikrofon her i. Er der nogen af jer, der godt kan lide Danmark? Yeah! Er der nogen af jer, der bare er sindssygt vild med det land, vi bor i? Ja! Ja, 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 ja! Hvad med jer dernede? Er I også vild med det? Yeah! Ja! Og jer deroppe, er I vild med Danmark? Ja! Yeah! Godt! Jeg er også vild med Danmark. Og ham, I skal møde nu, han er også vild med Danmark. Han er så vild med Danmark, at han har lavet en sang om Danmark. Hvem tror du der? Oscar! Oscar! Hvem tror du der? Oscar! Det er rigtigt. Det er Oscar. Og han kommer lige her, hvis I laver noget larm for ham. Hej Oscar! Hvordan har du det? Jeg har det rigtig godt. Jeg er glad for at høre. Hvordan kan du være så vild med det?